Jeg kom fra den periode, hvor elen pludselig blev rigtig dyr, og vi alle sammen, du skal vaske klokken 2 om natten, og der besluttede jeg, at jeg ville satme mig have nogle solceller. Og så begynder jeg at skrive ud på nettet, og skriver til forskellige leverandører, og får også nogle af dem svarer tilbage, men det er hver gang sådan noget, hvor mange paneler skal du have? Hvad er hældningen på dit tag? Hvordan vender det? Og jeg ved om det der. Jeg ved intet om det. Men så falder over det her Easy Green, og så nu prøver jeg sgu en mere. Skriver til det. Og så sagde de, at jamen det skal du slet ikke bekymre dig om. Vi tager os af det hele. Og så for første gang er der et firma, som de er sgu kloge nok til, at de selv går ind på kort- og matrikelstyrelsen, eller hvad det hedder, hvor du kan aflæse hældingsvinkler på taget, og hvordan huset vender, og det hele. Bliver vi enige om, hvad prisen er, og den er ikke skræmmende overhovedet. Og så siger jeg, at vi kører, vi gør det. Og ja, men i næste uge, om mandagen, kommer der 2 håndværkere, der sætter paneler på taget, der kommer en elektriker, og de er ude hele dagen og sætter anlægget op. Og sidst på dagen får jeg bare en app i hånden, hvor de tjekker, at jeg kan se produktionen, jeg kan se det hele. Ja, det hele spiller allerede, siger de så. Så på 2 dage spiller det hele max. Som en bank skrev, at det var sgu en god investering, vi lavede der. Jeg skal også lige sige, at jeg fik også lige vurderet huset. Lige inden jeg fik sat cellerne op, så han kunne vurdere huset ud fra, at nu er der solceller. Det steg lige 300.000 i værdi. Så ja, jeg er rigtig glad. Og jeg har også sagt det hver gang, hold kæft, det er en god oplevelse hver gang jeg ringer, I tager telefonen, og det har fungeret. Spidseklasse. Jeg har da allerede solgt ideen til naboen derinde, og 2 naboer deroppe. Og de blev så enige om, fordi du tjener jo så meget ekstra, Lars, kan vi ikke bare lægge en forlængerledning ud til os? Så det kan være, at vi prøver det i første omgang. Men det har været en god oplevelse. Det vil jeg sige. Det hele er vendt om nu, fordi nu kan jeg bare se, at jeg producerer 6,4 kW lige nu. Tændt for støvsugeren, tændt for opvaskemaskinen, tændt for det hele. Og nu vasker jeg så i dagstimer. Jeg gør det så også.